Vi vil gerne bevæge cosinusrelationen ud for en vilkårlig trekant, og der vil vi bruge den her sætning til. Nu vil jeg lave en vilkårlig trekant, fordi den ikke er retvinklet. Og det her er C, vi kalder det B, A. Og det her det er 90 grader, det er så højden på trekanten. Og det her kalder vi X, det stykke her. Og det stykke her kalder vi B minus X. Og det samlede, det er så B. Og det er trekant 1. Nu vælger vi at regne trekant 1 ud, hvor det er, at vi vælger at bruge Pythagoras. Og der skal vi så bruge en side plus en side i lige med hypotenusen, som er C2. Og her siger vi så, den her side, B minus X i anden, plus højden i anden, det er lige med, hypotenusen i anden. Og det, så omskriver vi den så her, så vi siger B anden plus X i anden, minus 2bx plus højden i anden, det giver så C2. Og derefter der gør vi det samme ved trekant 2, hvor vi vælger igen at bruge Pythagoras, hvor vi siger x herover x i anden plus højden i anden i lige med a i anden. Okay, så har vi skrevet de her to op, så lægger vi dem sammen, fordi så ved vi, at hvis vi har den der og den der, så får vi det hele af trekanten. Så vi sætter lige de to ligninger op med hinanden. Så den kommer til at hedde, for den første trekant hedder den b i anden plus x i anden minus 2 bx plus h i anden. Og så skal vi ligesom have den anden med, så vi siger lige minus med det x i anden plus h i anden. Og det giver ligesom de to lige med, så det kommer til at give c i anden minus a i anden. Okay, og så skal vi lige have reduceret det lidt. Vi kan se, at det her h går ud med det h. Og det x her, det går ud med det x her. Og så skal vi bare have skrevet den op, så det kommer til at hedde b i anden minus 2bx. Og så vil vi gerne have vores c til at stå alene, så vi har heroverfra, som det kommer til at hedde plus a i anden er lige med vores c i anden. Og som vi kan se her, så har vi vores x, som vi kan finde ud af ved, at vi har vores anden cosinusrelation, som hedder cosinus til vores c. Den her er jo ligesom den hosliggende delt med vores hypotenuse, den her x delt med a. Og så skal vi ligesom have vores x til at stå alene, så den kommer til at hedde cosinus c gange med vores a. Det er lige med vores x. Og som vi kan se herovre, så har vi et x herovre, og det vil vi gerne have til at gå væk. Og vi ved, at vores x det er ligesom det her. Så vores, det kommer til at hedde a i anden plus b i anden er lige med 2b, og så vores x, det ved vi er det her. Så det hedder vores a gange med cosinus til c er lige med vores